Så YouTube. Vi skal spille CSGO, som I nok kan se. Og lige nu venter jeg sådan set bare på, at den kommer ind. Så ja, alt muligt ting. Sådan. Og det skal man nok ikke forvente så meget af mig, men jeg er lidt lort til det her. Bare så jeg ved det. Jeg er måske lidt meget lort. Sådan. Jeg går til AA til at starte med. Så lige kniv på mig. Lort. Jeg tror da også, der var nogen. Eller lige her. Ja, jeg er lort. Hvad fuck sker der for mine controls lige nu? Hvad fuck sker der for mine controls? Kan jeg godt fred. Tak. Dø nu for helvede, mand. You don't gonna do that. You don't gonna do that to me. You don't gonna do that to me. Tak. Fuck! Det er vand. Nej. Hvad er nu det? Rifler? AK. Så nu kan jeg se, jeg er lort, og jeg spiller endda på en lette bots. Så. Ja. Yeah. Det er nok ikke så godt. Tak fordi det vidste kom her. Oh shit. What the fuck? Ikke give mig ret i, at jeg ramte ham der så fucking mange gange. Headshot. Hold shit, hold shit, hold shit, hold shit. Det er ondt. Hvordan kan jeg skyde på så fucking lang afstand? Elimir, tak for det her. Hvor fuck er det, du på vej hen? Rar, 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 rar. Jeg prøver at vælge en P90. Det vil måske gå lidt bedre. Hvordan kører det våben? Så det vil sige, at jeg skal køre skråt ned. Okay. Reloader den, fordi jeg har lyst. Åh, fuck. Jeg tror, der var nogen. hvor fuck er alle sammen henne? Glem det. Tak. Den her. Løbe, løbe, løbe. Fuck, er alle sammen henne? Glem det. Jeg fandt sgu da en. Counterterroristerne vinder. De decimerede fucking bomben. Tak for hjælpen. Køb sgu da en AK igen. Den er bedre.
Og den kører på den her måde. Opad, tror jeg det hedder. Oh my god, jeg tror lige, jeg ramte ham. Vi her og kigger. Der tror jeg, der kommer pænt mange. For, oh shit, de står der nu. Do it! Oh! Wow, 4 mod 1. Fair. Bomben springer nu, de kan ikke noget. Dam, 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 granat. Nye. Det der. Det var bare fucked. What the fuck? Hvordan? Lol, hvorfor må jeg ikke åbne fucking... Nå, nå, nå. Nu har jeg måske en chance for at skyde lidt på afstand. Hold da kæft. Der står sgu rigtig nogen. Jeg så lige en gå der. Nå, det er på den lade hold. Så er der der. Ja, jeg vidste, der ville komme en. What the fuck, hvorfor? Hvordan kan han ikke fucking dø? Yes, jeg fandt en min AK, men ikke har nogen, som ikke har nogen liv. Nu skal jeg det her op på en eller anden mega hurtig måde, fordi den må ikke blive det som i, og nu dør alle. Fordi nu skyder jeg bump med en pistol. Og der sker ikke en skide. Nu må jeg væk, nu må jeg væk, nu må jeg væk. Hold da kæft. Det sprang sgu meget i luften. Rifler, AK, pistoler, det er så det ikke. Nu måske jeg prøve at gå til B, for en gang. Der er det sådan set ikke været endnu. Så, hop. That way to be. Look, fuck. Holy shit, holy shit. Jeg går ud. Så bliver jeg bare skudt af en ko uden hoved. But Frank. Hvordan kan jeg ikke fucking dø? En AK rammer lort. Nick Gill, man. Fuck anyone. Oh my god. Oh. E. Jeg skal sgu da have en famas. Den er god. Hvor fuck er den en til hende? Kan jeg ikke få en... Oh my god. Tak. Jeg prøver en anden riffel. Som den der. Jeg ved ikke hvorfor. Den burde kunne skyde langt. Men går på en eller anden mega fuck måde. Den er meget god. Hvis det skal være her.
Ej, fuck. Jeg så lige løb det op. Kan jeg ramme, eller? Ja, hvorfor dør jeg hver fucking runde? Tak for lort alt. Jeg ser, der har en 5. Nå, det er en 5. Hvorfor skyder alle også efter mig? Tak for lort. Der er sprang gum, måske lige lidt meget. Oh my god. Og jeg kan allerede se nu, at jeg er lort til CSGO. Step, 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 step. Run. Jeg skulle stille til lidt af lort. Reload it. Lort mig ikke, når det har jeg måske, der jeg lige gjort. Okay, kom så, placere den hurtigt. Tak for den gangs skyld. Har du gjort noget nyttigt? Jeg så en stå hernede. Han har måske løbet. Det er han sikkert. Holy shit, jeg fik et chok af det der. Jeg har bare så meget på fornemmelsen af det over. Det går jeg sgu lige over. Der er én tilbage på deres hold, og nu springer bomben. Det skal jeg se. Wow. Nja, nja, nja. What? Jeg har det allerede. Jeg er lige vant mig til at købe en AK. Bitch, get out of the way. Son, yeah. Oh, shit. Oh, det er fandme godt ramt. Diffuse kit. Og negiv. Åh, oh, fuck, hjælp mig. Yeah! Oh, shit. Yeah! I won! We fucking won! Nå. Ses, YouTube. Hvis I kunne lide videoen, så smid et like. Og I må også gerne subscribe, så vi er glade. Og ses, YouTube. Nu siger jeg det igen. Hvis I kunne lide den, så smid et like. Og vi ses.